Ich habe
مش لقوا مبنى دمات معنا Thank you.
Også var der en frugt, der er stået. Måske så godt. Sådan er det. Det er nok det, som er godt. Daí fazer boa sissa do pé. Sissa que é chave. Como é que não tem ninguém a entrar, tá? Thank you.
Je suis malade, heureusement. Tu dois être un peu sans famille.